Yes, god søndag. Jeg skulle vi uploade en video nu med mit vægttab. Så jeg lave en video om min dårlige økonomi også. Jeg er lige tørstig og lige spist sådan noget gammel oster. Jeg kom til at købe sådan noget ekstra lager ost, jeg kan lide. Sådan noget stærk ost, jeg kan ikke lide sådan noget. Men min førtidspension kommer på fredag, så der er igen noget, der er igen en forbank fortsat, fordi jeg kan bare lige trylle en masse ekstra penge frem jer. Så det er jo derfor, når mennesker med en lavere indkomst, de er kommet i en stor gæld, så derfor de ikke kommer ud af deres gæld. Fordi det vil tage rigtigt, det vil tage 10 år for dem at betale og komme tilbage over løbet af de 10 år. I løbet af de 10 år, hvad der sker, alle mulige ting, som gør, at de ikke kan afdrage alligevel. Nej, for hvis man har en lav indkomst, så mangler man altid penge, og der er et eller andet, man mangler penge til altid. Til nye møbler, tandlæge, eller cykler, briller, eller andet. Man mangler ny computer og sådan noget. Der er ting, man mangler altid, når man har en lav indkomst. Fordi man har ikke penge til at købe. Man har ikke penge til at købe de ting, man mangler. Så hvis man har en stor gæld oveni også, på bare 400.000 kroner, så tager det altså, kan det tage 10 år at betale, ja. For mig er det taget 7 år. 7 år til februar, så er jeg ikke engang, jeg er først ved at være ude af min gæld nu. Så, men der er jo på min, der er jo på min YouTube-kanal, man kan jo så se det. Man kan jo så se mit video siden februar 2016. Det vil nok tage et par år at se. Så det er derfor, at jeg skulle se, nu har jeg 4 måneder, har jeg ikke brugt penge på sådan en lille, jeg har sådan en lille kaskredit. 20.000 kroner er altså ikke særlig mange penge i dag. Det er der altså nogen, de bruger lommepenge nærmest til en måned. Så bare sådan en lille gæld for sådan en, der har en lav indkomst, det er altså et stort problem. Fordi det vil tage flere overbetalt til mange overbetalt tilbage. Jo. Så det er ikke fordi jeg skylder, det er jo ikke flere millioner kroner, jeg har lånt jo. Det er jo 400.000, jeg lånte jo 2 gange 50.000. For 3,5 år siden, jo. Men det var ikke penge, jeg lånte for sjov, jo. Det var for at omlægge nogle lån og sådan noget. Det har jeg jo gjort 3 gange, eller så. Så derfor gider jeg ikke at gøre mere nu. Jeg omlægger ikke mere noget som helst nu. Så enten betaler jeg nu, eller så, ja, så betaler jeg ikke. Så gør ikke, gider jeg ikke ændre på noget mere, fordi det er gået 7 år nu. Jeg gider, jeg skal ikke til at betale mere 5 år endnu, eller sådan noget. Så jeg skal ikke til at betale 15 år, eller sådan noget, så det er jo resten af mit liv, jo. Så der er så 65 kroner, mit afdrag til mit kaskredit. Det er så taget 4 måneder og for at få den til at falde, 250 kroner, og det er endda, jeg betaler nærmest 3 gange mere, end jeg skulle normalt. Hvis jeg kun har betalt de der 2,7% i minimumsafdrag på saldoen hver måned, jamen så er afdraget så måske kun faldet 50 kroner eller sådan noget på 4 måneder. Det er derfor, det er så svært at komme ud af en gæld, fordi det er derfor, det hedder en gældsfælde. Fordi dem, som har pakket ind en gæld på, de har regnet ud sådan, at man sidder på en evig gæld på en eller anden måde og bare bliver, bare betaler renter. Så dem, som låner penge ud, er jo interesse i, at man vedbliver at være i gæld, jo. Fordi de laver de renter, man går og de tjener penge på de renter, man går og betaler til dem, jo. Så de er så interesserede i, at ens afdrag nærmest er så lavt som muligt. At renterne er så høje som muligt, og afdragene så lave som muligt. Og afdraget på hovedstolen er så lille som muligt. Så når man bare for eksempel låner 20.000 i sin kaskredit, så går så det tager 10 år. Det vil tage 10 år til at betale tilbage. Og så har man så bare betalt, det ved jeg ikke, mange penge i renter, så har man betalt, det ved jeg ikke, 50.000 kroner i renter eller sådan noget.
Så skal ud af det her gæld på en eller anden måde her. Så må jeg bare leve af, må leve af de penge en gang jeg har. Resten af mit liv, og så må jeg spare en 1000 kroner seddel eller op, en 1000 kroner seddel eller to op om måneden, jo. Så når jeg skal have de der større ting, computer og sådan noget, så har det. Så men lige nu sidder jeg stadig i det gæld, det kan jeg så ikke gøre nu, fordi der er jo stadig 7000, jeg skal betale. Altså, betaler om jeg skal betale 7000 om måneden, eller 6.935 kroner. Det er altså ikke, det hjælper altså ikke særlig meget. Det gør det ikke. Det er jo mange det er 5.000 kroner at bruge for mere måneder. Det når vi også engang, vi skal frem til, til 1. maj at betale sidste afdrag. Vi skal først til 1. juni jo så. Kan jeg så ikke rigtig gøre. Der er jo lang tid tilbage. Der er jo 3 måneder tilbage i året her. Så nu vil jeg lave noget andet, så det er så derfor folk ikke kommer ud af deres gæld, dem der har lav indkomst, fordi de mangler en masse ting, plus er det lang tid for dem at gå 5 eller 10 år, går 10 år og skal afdrage et stort beløb, når de mangler penge hele tiden, jo. Så det er derfor folk opgiver ikke noget at gøre med, at de ikke vil betale, mange af dem som har gæld og sådan noget, er kommet i gæld, jo. Som sagt, der skal ikke så meget til, der skal måske kun 100.000 kroner. Dem, som har en meget lavere indkomst, der skal måske kun i gæld under 100.000, før det er fuldkommen uoverskueligt for dem, jo. Fordi de kan altså ikke undvære hverken 2.000 eller 3.000 eller 4.000 om måneden i afdrag. De kan måske undvære 500 kroner, men det hjælper altså ikke rigtig noget, hvis man har en gæld på 200.000, og man kun kan undvære 500 kroner om måneden. Det dækker ikke engang renterne, jo. Så det er derfor, de ikke, hvis man engang har penge til renterne. Først skal man jo have penge til renterne på gælden, jo. Og det kan jo være over 1000 kroner om måneden, kan være renterne, jo. Så skulle man måske have 1000 kroner til at betale ned på hovedstolen, jo. Så, men nu vil jeg lave noget andet.